Vi er ved at lave noget om sådan at tegne og lave nogle forskellige ting med blyanter og sådan nogle ting, altså sådan man kan få billeder til at se godt ud og sådan. Så ved jeg ikke sådan, altså, jeg tror mere vi går efter sådan, jeg ved det ikke. Lige nu der er vi i gang med at lave vores portfoliemapper, hvor vi har vores billedkunstting. Og så er nogen, der er gang med at lave bogmærker til deres frilæsningsbøger heroppe i klassen. Vi lærer ikke rigtig noget lige nu. Vi laver bare de ting, vi får besked på. Ja. Vi lærer måske at være kreative og sådan noget. En dygtig elev, det vil sige, at jeg kan godt lide, at når folk hjælper en, det. Og så en dygtig elev, det er også når, at de godt kan de svar, som de stiller. En dygtig elev, det er en, som hjælper en, og som selv er god til de forskellige ting, og rækker hånden op og er aktiv i undervisningen. Altså de bliver hurtigt færdige, og så når de er færdige med alle ekstra opgaverne og sådan noget, så får de så lov til at være sådan lidt ligesom lærer og gå rundt og hjælpe folk. Men det er sådan, at vores lærer også har en chance for at lave noget andet, end at bare gå rundt og hjælpe. En dygtig elev, det er sådan en, der er meget koncentreret. Vi har jo 1, 2, 3 dygtige elever i vores klasse. Den ene, det er så Laura, som hjælper mig, fordi at jeg nogle gange har det svært ved, da vi sad sådan af hinanden. De hjælper andre børn, altså sådan, når de ikke selv laver deres egen ting. De gør, hvad der bliver sagt. Altså ikke, vi andre ikke gør det, men altså, de gør sådan lige lidt bedre end os andre, fordi de ved, hvad de skal, og de kan have det i hjernen sådan. Altså, de kan bare huske alt. Jeg får sådan tit at vide, at det var godt gået og sådan noget, men jeg er ikke helt så god til, hvis der er nogle ting, man ikke er god til, som man må blive bedre til. Men i hvert fald, jeg får lidt feedback, men ikke sådan helt så meget, synes jeg ikke. Altså det får jeg nogle gange, men nogle gange det kan jeg godt finde på at snakke lidt for meget, så når jeg ikke laver sådan noget godt noget. Så nogle gange og nogle gange ikke, sådan lidt forskelligt. Godt lavet, jeg tror det er lang tid siden, jeg har fået det sidst, fordi jeg er sådan nogenlunde til det. Nej, jeg føler ikke, jeg får. Hvad siger du? Det føler jeg ikke, jeg får. Nej. Ikke sådan rigtigt. Altså jeg plejer sådan så prøver jeg sådan at tage mig sammen til at gøre det noget ved det, og sådan prøve at gøre nogle ting. Og hvis ikke jeg kan, så starter jeg med at spørge mine sidemakker. Men så, altså sådan, hvis de heller ikke kan, så spørger vi så bare læreren, og så kan læreren komme ned og hjælpe 2 på én gang. Så. Enten så sætter jeg, så spørger min sidemand, hvis hun eller han ikke gider eller kan hjælpe mig, så prøver jeg lige en gang til for at se, om jeg havde forstået den, eller om jeg kan forstå den på en anden måde. Og så spørger jeg min lærer, hvis jeg slet ikke kan. Og hvis jeg så ikke kan, når hun forklarer mig, så springer jeg over den, og så går jeg tilbage til den, så når jeg for eksempel kommer hjem eller noget. Så rækker jeg bare hånden op eller spørger sidemakkeren. Altså jeg har sådan nogle forskellige ting, altså måder inde i mit hoved, som jeg kan bruge. Så jeg prøver de forskellige, og hvis det ikke hjælper, så spørger jeg min sidemand. Og hvis han ikke kan, så rækker jeg fingrene op. Men når vi har lavet det, så har vi noget, som hedder hvad fanden er nu det hedder? Sådan en plan for året, hvad det er, vi skal nå. Okay. Årsplan, det var den var. Det var årsplanen. Ja, og så går vi ind på den og kigger, og så får vi sådan at se, hvad vi har lært, og hvad gode vi er til det. Så kan vi så dreje sådan nogle bokse af, hvor der står, kan ikke, altså sådan kan ikke, kan næsten og kan. Det ved jeg, når jeg kan, når for eksempel, da jeg sad sådan en Laura, der spurgte jeg hende også lige, om jeg kunne noget.
Så hvis jeg kan svare på det, som jeg så har svært ved, som jeg tror, jeg ikke rigtig ved, hvad er. Hvis jeg så kan, så ved jeg godt, jeg kan. Hvis jeg sådan får en fejl eller sådan noget, så kan jeg jo næsten. Men hvis jeg slet ikke kan, så er det fordi, jeg så er alt forkert eller sådan noget. Så. Jeg får sådan en ark, hvor der står, jeg kan ikke. Ja, jeg kan måske, og jeg kan ikke. Og så skal vi sætte kryds, når vi er færdige. Om vi kan, eller vi ikke kan, eller vi kan. Når jeg ser på det, så når jeg bliver sådan hurtigt færdig, og jeg ved, at det her, det gik da meget nemt, så mener jeg selv, at jeg godt kan det. En god lærer, synes jeg, det er en, der vil hjælpe og sådan gøre noget for eleverne. Eleverne synes, det er sjovt at gå i skole. Og så man ikke bare sidder på herinde i klassen hele tiden, og bare sidder og regner hele tiden, så også får lov at lave noget sjovt. I hjælper andre og vil forklare ting igen og igen, altså man forstår det helt. Og så skal de også bare behandles ordentligt. Så synes jeg, det er i orden. En god lærer hjælper en og prøver med forskellige måder at gøre det på, så man kan forstå det helt. En god lærer, det er sådan en, der ikke er alt for skrap. Altså hun må godt sådan være lidt skrap, men hun må ikke være så skrap, at vi skal lektie for hver dag og alle mulige sider for i dansk. Og hun skal være sød og sige, jeg kan ikke det her, i stedet for bare at sige, du skal lære det uanset hvad, om du ikke kan, så skal du bare gøre det. I stedet for sådan, okay, du får lige pause, så kan du lige løbe rundt, og så løbe udenfor, og så få noget vand, og så komme ind og sætte på kage igen.